det dejligt at se så mange. Ja, min datter hun er primært med i dag, fordi det ikke er et kampstævne. Man skal ud og have det sjovt, men at de ved hjemmefra, jeg kommer ikke til at stå over for en, der er 3 gange så stor som mig selv. Det gør, at de har lyst til at udforske det, der sker her i dag. Det her det er en børnekonkurrence, der er sjov, og vi skal hygge os, og vi skal have det godt. Jeg kan ikke lave fejl. I dag har vi sådan lavet meget ninja-banen, og så har jeg i hvert fald været meget over ved brædderne også. Jeg synes, det er vigtigt, at så mange klubber som muligt er med til det her, fordi at det gør, at vi får skabt en fællesskabsfølelse i vores forbund, og vi får vist hinanden, hvad vi kan og hvem vi er. Man skal deltage som klub til børnekonkurrencen, fordi det giver et helt fantastisk fællesskab. Det er super fedt for børnene, for ungerne at lege og have det sjovt sammen med andre. 100! Yes! Vi synes, der er mange aktiviteter, der er sjove. Ja, for eksempel vores tøjbord og baner. For at være arrangørklub, så kræver det selvfølgelig nogle kræfter fra klubben af. Man skal bruge 1 eller 2, der i hvert fald kan tage teten, og som kan sørge for, at alle aktiviteterne kan køre, og at vi har det udstyr, man skal bruge. Udover det, så kræver det også nogle frivillige fra klubben, nogle der kan komme og hjælpe til at sætte alle de forskellige aktiviteter i gang og have dem kørende. Men ellers så er det altså ret lige til, og jeg tror, at de fleste klubber vil kunne gøre det, med lidt støtte fra forbundet selvfølgelig. I har simpelthen været helt vildt seje og helt vildt gode. Det langsigtede formål med børnekonkurrencen, det er fastholdelse, og det vil vi gøre ved at lave lokale børnekonkurrencer, hvor vi har mindsket 3 barrierer. Den ene det er afstanden, fordi vi holder det flere steder i landet samtidig, så man ikke skal køre så langt til at komme til den her børnekonkurrence. Det andet det er økonomien. Det er helt aldeles gratis at deltage. Og det sidste det er færdighedsniveauet. Hvad hedder du? Man skal altså ikke have gået til taekwondo i flere år for at kunne være med til børnekonkurrencen, som vi har lavet her i dag. Hej, tak for